Hallo, mit navn er Arly Davidsen. Jeg har kørt på knallert lige siden jeg var 5. Nu er jeg fyldt 50, så godt og vel endda. En Harley Davidson, det måtte jeg have. Når man har fået en Harley, må man have en kone. Så jeg gik i byen og mødte Ruth nede på kroen. Der var fest og dans og godt med ramachan. Tog Ruth med hjem og viste hende kadang. Til Ruth og Arly, en Harley Davidson. Til os to på 0,4 ton. Det skulle være den største, en ordentlig Harley bike. Jeg var kun det bedste til Ruth og til Knejt. Man kunne ikke sige, at Ruth var videre køn. Man kunne heller ikke sige, at hun var særlig tynd. Da vi skulle giftes, ankom hun på en maxibuk. Nu Ruth var nærmest blevet minismuk. Til Ruth og Arly, en Harley Davidson. Til os to på 0,4 ton. Det skulle være den største, en ordentlig Harley bike. Jeg var kun det bedste til Ruth og til Knejt. Ruth og jeg var enige om, at hun skulle have sin egen motorcykel, så hun ikke skulle sidde i bag. Et kørekort hun skulle klare lidt bitte tum, men hun blev bare ved og dum. Der var bøvl med Ruth og med hendes svingteknik. Ægteskabet, det var også lige begyndt at knirke. Men endelig en dag, hvor forhold fik et skub, da vi blev medlem af en swingerklub. Til Ruth og Arly, en Harley Davidson. Til os to på 0,4 ton. Lædertøj i medium, vi var lige ved at springe og ligne nærmest ham der Michelin. Til Ruth og Arly, en Harley Davidson. Til os to på 0,4 ton. Lædertøj i medium, vi var lige ved at springe og ligne nærmest ham der Michelin.